Jeg vil nu bevise, at a i emte gange a i ente er det samme som a i emte plus ente. Jeg ved, at a i emte gange a i ente er det samme som a gange a gange a m gange a gange a gange a gange a ente er det samme som a i ente plus ente. Vi vil nu bevise, at a i ente gange b i ente er det samme som a i b i ente. Vi starter med at sige a gange a gange a i ente, som man kan se her, altså uendeligt, gange med de b og b gange b i ente også. Og det kan vi så omskrive til AB gange AB gange AB i ente også, hvilket så kan skrives op til AB. Jeg vil nu bevise, at a emte over a ente, det giver a emte minus ente, så længe a ikke er 0. Vi skriver a gange sig selv n gange i tælleren, og a gange sig selv n gange i nævneren. Og fordi grundtallet er det samme, trækker alle a'er fra hinanden, så der kommer til at stå a i emte minus ente gange. Altså kommer der til at stå a emte minus ente. Her vil vi vise, at a opløst i ente divideret med b opløst i ente er det samme som a divideret med b parentes opløst i ente, og b må ikke give 0. Her vil vi vise, at a opløst i ente divideret med b opløst i ente kan omskrives til a gange a gange a gange a og b gange b gange b og b. Og det kan så omskrives igen til, fordi man så ganger a'erne sammen. Og det giver så a divideret med b gange med a divideret med b, som så igen kan omskrives til gange med et antal gange med igen med a divideret med b. Og da vi ved, at enten er det samme, så kan vi sammensætte det i parentesen her. A divideret med b opløst i n. Jeg vil nu bevise, at a i ente er det samme som a i ente gange m. Jeg ved, at a i ente m gange er det samme som a gange a gange a gange a n gange opløftet i emnet. Jeg ganger nu a i ente med sig selv m gange. Jeg får nu a opløftet i